Ja, vi ligger nu ved Lyø Trille, som på den østlige side er en rigtig god naturhavn for både sydlige og vestlige vinde. Men det kan også gå grueligt galt. Den 19. maj 1937, da Lyø-boerne havde fået børste tænderne og var kommet ud af fjerne, ja, så kunne en lokal bondemand og en toldopsynsmand jagtage, der lå en tysk kuf med navn Giesela, var strandet på østsiden. Og det, der var sket, er ankergaden herovre ved Giesela, den sprang altså, og båden gik på land. Da Lyøbroerne så kom ned og så skibet, fordi de ville se, hvad der var sket osv., så havde mandskabet det egentlig meget godt. Der var en skipper, og så var der en ung mand til at hjælpe med på skibet på 20 år. Der skete det, at kaptajnen han tog tilbage til Tyskland, og så skulle forsikringsselskabet komme. Mere skete der ikke rigtigt, og så begyndte der egentlig at ske det, at folk de begyndte at tage materialer fra båden, begyndte at skære den mere og mere op, og efterfølgende gik snakken på, at faktisk havde været tale om noget forsikringssvig, men det egentlig er der ikke rigtig nogen, der ved noget om. Der ligger sikkert stadigvæk nogle jernstumper nede på bunden her, hvis man dykkede ned, men ellers er der intet tilbage at se af den sådan ret famøse bål på grund herude.